Hvad sker der, Nine? Ja. Ja, vi har lavet sådan en video der, interview og sådan noget. Ja. Så jeg håber, I vil kigge med. God fornøjelse. Hvad synes du om, at børn bliver slået af deres forældre? Nej, det synes jeg ikke. Er det ikke okay? Nej, det synes jeg ikke. Altså, det har jeg heller gjort i min liv. Jeg har taget fat og rusket det i min liv, men ikke sådan slået. Ja. Kender du nogen, der bliver slået eller har været ude for det? Det er mange år siden, da mine var små, da jeg boede i Tjepperup. Der var en mor, der rendte efter sine hunde, når de havde været artige med en bøjle og slog på dem. Og det var vi alle sammen meget farvet over. Har du selv været ude for det? Nej. Godt. Okay, og hvilken familietype er det? Ja, det vil sige, jo, jeg har gået i en lysing af min far engang, hvor jeg havde gjort noget forkert, men det er også det eneste. Det var ikke sådan til, men altså... Så bare lige sådan, du har gjort noget forkert. Okay, hvilken familietype er du? Teamfamilien, svingdørsfamilien, den patriarkalske eller sociale plejefamilie? Altså en almindelig kernefamilie, eller hvad det hedder. Den stod der ikke, vel? Jo, det gør den. Nå, okay, jamen det er det. Det kommer jeg også fra, og det har vi også selv. Jeg har været gift i nogle 40 år, så døde min mand, så desværre, men det er min samme. Jeg har været gift, og vi har 4 børn. Men tak for det. Jamen det var ikke andet. Ikke, det gjorde hverken ondt eller noget. Nå, det var ikke værre. Nej. Okay, hvad synes du om, at børn bliver slået af deres forældre? Jamen det bør ikke finde sted. Ikke under nogen omstændigheder. Kender du nogen, der bliver slået eller har været ude for det? Ikke i... Altså jeg kender det jo fra min tid som på Slagsmålsskolen. Der var der ingen tvivl om, at der var nogen, der slog børnene. Nogle af lærerne. Ja, de ældre lærere. Det er helt givet. Har du selv været ude for at blive slået? Som barn? Som barn, nej. Og hvilken familietype er det? Jamen, det er den der samarbejdsfamilie. Teamfamilien? Ja, i høj grad. Fordi I tager beslutninger sammen og sådan noget? Ja. Ja, okay. Jamen, tak for det. Ja. Tak for det, svar. Men det er jo... Hvad synes du om, at børn bliver slået af deres forældre? Jeg respekt, at folk har på dans. Men jeg synes, at det er okay. Jeg har ikke det rigtige aftillæg. Har du ikke noget, har du nogen holdning? Det er forskelligt. Hvis det er børn slår hårdt, så er det ikke godt. Men Så det er okay, hvis man lige giver dem... ja, Lige sådan lige for at sige stop til det. stop til det, ja. Men ikke sådan, at du tager... Nej, ja, okay. Okay. Kender du nogen, der bliver slået eller har været ude for det? Jeg er så flittig, og jeg kender mange også. Men det Er du selv blevet slået? ja, jeg har altid været Sådan, venlig. ja. Ja, ikke koldt, ja. Jeg skal spørge lidt mere. Hvilken familietype er du? Hvad mener du med familietype? Altså teamfamilien for eksempel, ikke? De tager beslutningen sammen og sådan noget. Ja. Og så svingdørsfamilien, de siger, sådan vurderer, hvad der er bedst for familien. Okay, men mine forældre, de vurderer altid. Men der er nogle things, hvor de spørger os, hvor de spørger børn. Så de spørger før, de tager beslutninger? Ikke hver gang, Men nogle gange? nogle gange, ja. Så Når det er stor beslutning, tager de selv. Men når det er Små beslutninger. små beslutninger, så de kan involvere os. så er I sådan lidt teamfamilie. Ja. Hvad synes du om, at børn bliver slået af deres forældre? Jeg synes, det er forkert. Altså,
Jeg synes, det er forfærdeligt, at forældre slår deres børn, og så det er en måde at opdrage børn på, eller lære dem noget. Så ja, jeg synes bare, det er meget forkert. Kender du nogen, der blev slået, eller har været ude for det? Altså, en af mine venner, han blev meget slået af hans mor, fordi hun var alkoholiker og sådan noget, hun drak rigtig meget, så han blev meget slået, men nu så bor han alene i en ungdomslejlighed. Så han har det godt nu, men man kan godt mærke på ham også, at han er blevet meget aggressiv af, at han har haft mor, der sådan har slået ham, og hvad han har gjort. Har du selv været ude for det? Nej, aldrig. Jeg vil aldrig gøre det mod mine egne børn. Hvilken familietype er du? Teenfamilien, svingerfamilien, den patriarkalske eller den sociale kvarefamilie? Jeg tror, det er den sidste. Sociale kvaref. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er. Altså, I sammen meget tit, og Ja, det vil jeg nok sige. Altså, vi er meget tæt i min familie. Så I tager også samme beslutninger? Ja. Så I er sådan, så I er både teenfamilien og den sociale kvaref? Ja. Okay, godt. Tak. Jo, det er